okay. Men nej, det var det ikke. Det kan han faktisk slet ikke lide. Så jeg skulle bruge noget tid. Jeg skal i hvert fald bruge noget tid på her og sige, hvad med det? Til det her, det har han det helt fint med, ikke? Hans ører er bagud, men det er nok mere, fordi han står og lytter. Og han siger, okay. Nå, så blev vi optaget, så røg telefonlinjen igen. Men, og du er op der. Synes du det? Ja. Men der, hvor jeg godt vil hen, det er, at han heller ikke er bange for min stik. Så jeg skal lige teste. Og det var en af de måder, vi blev nødt til at teste. De sagde, du skal kunne ramme ham over det hele med din stik, uden at han går. Og det gjorde han så. Okay, jamen det var bare slet ikke her. Nej, det kan også være et tegn på, at han skal gå. Han forstår ikke helt det, jeg vil nu. Han har ikke prøvet det her før. Så jeg kan ikke forlange, at han bare skal stå stille og sige, nå, det er det, du vil. Men hvis jeg havde prøvet det her mange gange, så ville det være ligesom, jeg ved godt, når man skal ud og flyve, så er der visse ting, man skal teste. Er faldskærmen i orden? Er der redningsvest under sæderne og sådan noget? Og det her, det vil være en af tingene, jeg vil sige, kan han acceptere det her? Han kan godt klare, at jeg tager og gør det her. Kan han tage det her? Ja, det var slet ikke så tosset. Det var rigtigt, men han er meget opmærksom. Og vi tester lige igen, hvordan har halen det? Ej, jeg synes ikke rigtigt, det her det er lidt for meget. Så jeg skal stadigvæk ikke kunne ride på ham i hvert fald. Sådan. Så tester jeg noget, som vi sad og snakkede om, hvordan man oversætter det fra engelsk. Det hedder dispersed energy. Vi oversætter det som med ufokuseret energi. Når jeg beder en hest gå tilbage, så vil han vide, hey, vil du lige gå tilbage? Kom. Vil du være sød gå tilbage? Det kan også være, at han ikke er vant til det. Så siger jeg, vil du lige gå tilbage? Ja, det var godt. En gang til. Også til venstre. Ja, kom. Ja, kom. Okay. Og gider du der? Ja, se. Sådan her. Gider du der? Ja, sådan. Lidt mere træt. Kom, kan du gå den her vej? Kom. Ja. Kom. Det var også lidt mere træt. Helt klart, jeg skal ikke ud og lave dressage på ham i dag. Og så prøver vi her. Ja, kom. Kom. Ja. Det vil sige, der er en bremse på ham. Jeg kan godt flytte hans bagpart, i hvert fald til den her side. Den anden side synes jeg ikke. Der var ikke så meget. Der er det. Så er det også rart at vide, at hvis jeg satte mig op her, og så vil han bøje for mig. Det har jeg faktisk ikke prøvet nu. Det var nok noget af det, jeg først skulle gøre. Det er ikke sikkert, at en hest med hans natur synes, det er så fedt. Ja, nej. Jeg vil godt snakke med dig. Ja. Ja. Og du er vant til at få godbidder? Okay. Haha, ja. Ja, sådan. Du vil nemlig gerne have en hest, kan bøje sin nakke, når du sidder på ham. Fordi det er lidt tegn på, at så har du kontakt. Og han, ja, det var rigtig godt. Det var rigtig godt. Men han er ikke vant til at holde hovedet der. Og det er også noget af det, man skal være opmærksom på. At mange, de siger bare, nå ja, 1, 2, 3, det var det. Nej, du skal ikke have noget der. Så han er helt klart ligesom, måske siger, okay, jeg gør lige det her, og så er det okay. Man skal blive i det, til man er helt sikker på, at den virker. Nu tester jeg lige her. Det har jeg ikke prøvet før. Okay, det klarer han fint. Kan du lige komme her? Ja, tak. Sådan. Så prøver vi lige igen her.
trækker lidt opad, og så lige så stille beder jeg ham, lige kom her. Så kan det være, at den her hjælper. Se, ja.